Jeg hedder Morten Ry. Jeg er IT-chef i Semler-gruppen. Semler-gruppen er Danmarks største spiller inden for automotive med mere end 3300 ansatte. Ligesom mange andre virksomheder, så bruger vi print i en bred forstand over hele forretningen. Vores udfordringer, det har været svært for os at få et komplet overblik over print. Det har været decentraliseret. Print har været noget, som de enkelte forretninger har købt udenom IT. Vi har så skulle supportere alle de her forskellige løsninger. Og da vi opgjorde det, så havde vi næsten 80 forskellige printmodeller fordelt på 15 forskellige brands. Og det er selvfølgelig bøvlet og besværligt og dyrt at servicere. Så løsningen for Rico blev en samlet printløsning til Semler-gruppen. Det startede med, at Rico var ude og lave en site survey på alle vores lokationer. Vi reducerede antallet af modeller fra at have op til 80 forskellige modeller til egentlig at lande på 4 Rico-modeller. Vi har centraliseret styring fra IT. Vi har komplet overvågning via cloud. Vi har det, man kan sige, managed services, så der er service på 24/7. Vi har teknikere for Rico. Det er ikke noget, vi skal bøvle med i IT. Og så har vi sikker print, så vi kan styre print via adgangskort, og vi kan også styre det her med, at der ikke ligger noget og flyder derude. Hvis man kigger på det samlede billede, så har vi faktisk lavere omkostninger, end vi havde tidligere.